din hund også ud af vinduet? Det kan der altså være mange forskellige grunde til, og før man virkelig kan gå i dybden med at løse problemet, så bliver vi nødt til at finde ud af, hvorfor. Det kan være, at din hund er af en race, som er lavet til at gø og være vaksom. Og så kan det selvfølgelig godt være sværere end med andre hunde, i og med, at det ligger så dybt i dem helt naturligt at skulle gø hver gang, at der er en lyd eller de ser noget bevægelse. Men ellers så er det altså bare med at arbejde på nogle forstyrrelsesøvelser og lære hunden at kunne abstrahere fra en masse forskellige ting, både lyde og bevægelser. Det kan også være, at din hund er stresset, og så er det, at vi skal arbejde lidt mere med nogle rolighedsøvelser og prøve at få indarbejdet noget mere ro i jeres dagligdag, så jeres hund har mulighed for at slappe af. Det kan altså også sænke niveauet af gøen. Det kan også være, at din hund måske er utryg, og så skal der altså arbejdes på noget selvtillidsboosting og også finde årsagen til, hvorfor den er utryg, og eventuelt prøve at arbejde med det eller fjerne årsagerne, hvis det er, vi kan det. Hvis du har brug for hjælp med at lære din hund ikke at gø så meget, så kontakt mig her ved Forborgs Canine Academy, og så finder vi ud af det.